Hej Ratche, det her det er det virtuelle modul for Jonas Hårder, Henrik og Valdemar Hedlund. Okay, så vi vil starte med at finde to retningsvektorer for AB og AD. Og det gør vi simpelthen ved at sige slut minus start, så vi tager for eksempel i AB, så tager vi B minus A, og i AD tager vi så B minus A. Og så har vi defineret dem hernede. Her er de vektor AB og vektor AD. Og det vi så gør bagefter, det er, at vi finder normalvektoren ved at bruge plusproduktet. Og det som vi skal gøre, når vi så har fået normalvektoren her, det er, at så skal vi, så vælger vi tilfældigt punkt i planen. Så vi vælger så punkt A her, så 3,0,0. Og så kan vi så sætte det hele ind i, linjen på planen, som vi ser her. Og så hvis vi her så sat det ind her, så vi får 9 x minus 3 plus 0, 0 y minus 0 plus 9z minus 0. Og så får vi så 9x minus 27 plus 9z. Men det kan vi så reducere, som vi gjorde hernede, hvor vi så får divideret med 9. Det går der helt op i, og så bliver ligningen på planen så x minus 3 plus z, eller bare x plus z er lige med 3. Ja, nu skal vi så se her, eller aflæser vi bare normalvektorerne til de to planer her, og vi kan altså se vores A her, det bliver 1, 0, 1, fordi at vi har en x-værdi, vi har ikke nogen y-værdi, og så har vi en z-værdi. Samme her tilsvarende B, vi har ikke nogen x-værdi, men en y og en z, så det er altså 0, 1, 1, fordi det jo er x, y, z. Og når vi så skal finde vinklen, så skulle vi have brugt den her formel. Men det behøver man faktisk ikke på Mabel, for den har selv en kommando, som der bare hedder vinkel vektor AB, som vi så har defineret heroppe, og så er det egentlig bare at skrive den ind, og så får vi altså 60.